vise jer, hvordan man kører. Og lære jer tricks om dem. Vi har simpelthen fået skaffet mig et longboard. Og det er super fedt at køre på. Og jeg tester også min nye mikrofon, der sidder her. Og jeg tester, om den virker, fordi det er meningen, at det skal sådan kunne afvise vind. Og det blæser lidt i dag. Så jeg håber, at den virker. Og der kommer selvfølgelig også til at være en video. Der kommer der for eksempel lige vind. Og der kommer selvfølgelig også en video, fordi jeg skal med min ungdomsklub. Sådan en klub, jeg går i, når jeg ikke er hjemme. Bare rolig, det er ikke noget farligt, det er heller ikke noget pacifist-agtigt. Men vi skal simpelthen på bakken. Og jeg tænkte, hvorfor ikke med det her nye kamera, jeg har fået, tage med. Så prøve det en gang. Det tænker jeg er super fedt. Nu prøver jeg det også i dag. Men sådan, det skinner, det er godt vejr. Det er dejligt. Og jeg bor i mit nye hus. Fedes, mand. Men jeg tænker bare, at vi skal hoppe tilbage i videoen. Hej. Så er vi tilbage her. Som sagt, jeg har mit nye keyboard her. Virkelig lækker kvalitet. Så ja. Jeg skal bare lige se, er det noget? Nej, der er ikke noget galt. Okay. Men så har vi for eksempel det her. Det er meget lækkert. Og jeg elsker især baggrunden på det. Kan lige stå? Yes. Jeg elsker baggrunden på det. Det er super. Ja. Men der er også noget på mit nye kamera. Er der også, der er der også lys. Men det virker ikke godt her, fordi det ikke er mørkt. Men jeg kommer nok til at bruge lyset, når jeg er på parkenturen. Fordi det kommer til at være mørkt, fordi vi skal bare til 22. Ja. Jeg må lige undskylde, hvis jeg kommer til at tale ind i telefonen. Eller ind i... Jeg er meget skrøbelig over det her kamera. Det er sådan... Ja, du ved, hvor jeg er skrøbelig, mand. Altså, vi skal tilbage til videoen. At køre longboard, det er meget... Hvad kan man sige? Frit. Man kan vælge at gøre alt muligt på det. Altså, man kan jo... Der er jo ingen regler for, hvad man må og hvad man ikke må. Det samme på skateboard. Og jeg har ikke rigtig lavet en video om det, men det kan være. Der kommer en video, altså det her sådan alt muligt kanal, det her, men det er sådan, ja. Yeah. Men altså, longboard er jo et meget fedt køretøj at køre på. Det glider meget rundt, og det er fedt, har jeg sagt det. Og det kan køre på næsten al asfalt. For eksempel sådan noget her asfalt kan det også køre på. Nu vender jeg lige kameraet om sådan der på. Så nu kan jeg holde lidt bedre. Det er sådan, når man skal løbe. Jeg har den i. Se, nu er vi hernede på asfalten. Og vi sidder på longboardet. Jeg tænker, jeg kommer til at få den i en anden visning, og så kan jeg lige se mig køre lidt på den. Jeg havde vist en vision før, men sådan her er longboardet, og vi kommer til at køre. Og jeg kommer ikke til at vise så meget longboardet. Jeg kommer mere til at vise altså vejen, som vi kører på. Ja. Jeg sætter den i gang. Og longboardet, jeg kommer til at tale ind i mikrofonen, og longboardet kan jo køre på hvad som helst. Også sådan noget tykt asfalt som det her. Det er derfor, jeg har købt det. Fordi jeg var træt af, at mine fødder de begyndte at summe, efter jeg havde kørt på mit almindelige skateboard på den her. Og det er gode drive session, og så kan man jo også lige få sådan en lækker udsigt her. Og det kan også køre forbi sten. Men det kan også alle mulige andre ting her. Man kan fx danse på det, og hvis I ser på YouTube longboard dancing, så kan I se alle mulige ting. Der er, hvor man ligesom går fra side til side på det, altså alt muligt fedt, ikke? Men nu er vi snart ved at være hjemme igen, og det er jo bare dejligt. Så skal vi virkelig, jeg tænker bare, at vi hopper tilbage til der, hvor jeg faktisk bare forklarer. Så er vi tilbage endnu en gang her, og jeg vil jo gerne forklare lidt om det. Fordi longboard er jo lavet til, at man skal køre langt. Jeg tror, det går man at være 100 for, når man siger long. Men long, det er også langt, fordi det er langt. Det er et langt board. Et skateboard, der kan lige hente det hurtigt.
Og det kommer jeg ikke til at lige købe mere hurtigt til her. Hvis et almindeligt skateboard er det længere. Det her er det almindelige, og det her, nu skal du køre fra mig, er et longboard. Altså et longboard er meget mere fleksibelt end et skateboard er. Fordi et skateboard er meget mere hårdt at køre på, end et longboard er. Og det kan man godt forstå, fordi det her er jo lavet til tricks, derimod et longboard er lavet til mere at køre rundt på, end at lave tricks. Det er også derfor, jeg kører meget rundt på det her på tiden. Og det er også større hjul, end et almindeligt skateboard har. Så jeg vil klart anbefale, hvis du ikke er så meget til at skate, altså nu er det longboard også skate, mere at køre rundt på et skateboard i din baghave. Der skal selvfølgelig være affald til skole. Så vil jeg klart anbefale at købe et longboard, fordi jeg elsker det allerede, og jeg er allerede forelsket i det, og hvad kan man sige? Det er dejligt, det er lækkert, det kører godt. Det så jeg klippet lige før. Jeg er så smask forelsket i det, og det er klart anbefales at købe. Altså jeg har købt mit på DBA, fordi altså jeg tænker, hvorfor køre ud og købe et helt nyt board, når du kan få sådan et her lækkert board for 300 kroner, som der burde koste 1000, som der var til 1000 kroner engang. Kunne have været til 1000 kroner. Altså nu er det her mærke jo et dyrt mærke, det er et NKD. Er det ikke et NKD? NKD. I kan lige se det først. Det er et NKD mærke. Og NKD, de laver virkelig gode longboards, løbehjul. De laver generelt bare rigtig gode longboards og skateboards. Mit skateboard er ikke for NKD. Det er for et mærke, der hedder, jeg ved ikke lige hvad det hedder. Men hvis du kører ned til Helsingør, og så en halv time væk fra Helsingør, så kan man komme ned til den butik. Og så, nu ved jeg ikke om den er der i dag, men det kan være den er revet ned, jeg ved det ikke. Men der kan du simpelthen købe sådan et der board. Det er 1000 kroner, som jeg har. Nu er det jo fucked, ikke? Fordi jeg har tegnet på det, og jeg har, ja, hvad kan man sige, det er helt bollet. Men det er det her ikke, fordi det er helt nyt. Jeg købte det i søndags, så det vil sige, det er 4 dage siden, jeg købte det, og det er, jeg har brugt det virkelig meget. Og NKD, hvis det er noget for jer, longboard. Jeg kommer også til at lave nogle giveaways her på mit, ikke på mit longboard. Jeg kommer heller ikke til at give noget longboard væk, fordi de er pisse dyre. Og hvis jeg skal give noget væk, så skal det være et helt nyt, og det gider jeg bare ikke, fordi altså, jeg gider godt, men jeg er ikke råd. Jeg er ikke råd, jeg har brugt mine penge på det her kamera, og jeg er fucking glad for det, og jeg er også fucking glad for det her. Så ja. Men jeg tænker, der kommer til at være en giveaway. Jeg har længe tænkt over en giveaway på et eller andet. Nok nogen, jeg ved ikke. Jeg ved det ikke. Altså måske et eller andet. Ja. Barken-videoen, den video, der kommer til at være med Barken, altså hvor jeg er med HC, der kommer jeg til at fortælle, hvad jeg vil giveaway ud, altså hvad jeg vil give ud. Og den kommer nok op på enten fredag eller lørdag. Fordi jeg optager fredag, og så klipper jeg nok fredag sent. Eller så klipper jeg lørdag sent. Og så kommer den nok ud enten lørdag eller fredag. Så der er en video klar til lørdag eller fredag. Og indtil da, så nok den her op, og så kan I se den her. Ja. Men! Okay, det skal jeg ikke gøre, Satan! Okay, jeg har også fundet ud af, at det er mega tungt at kaste op i luften, og så ligesom gribe. Altså min mening var at lave sådan en sej setting, hvor at man ligesom, jeg vil kaste op, og så ligesom rulle det rundt, og så ville der komme en slutning. Men for satan!
Lad mig nu bare lave mit trylleri. Ja. Slutning.